Sammen velkommen til den her video. Det er min første sådan rigtige video. Men i dag der skal jeg sådan lave noget. Jeg har den her Maybelline New York Instant Anti-Age Perfecto 4-in-1 Glow Makeup Primer, Concealer, Highlighter, BB Cream, Base Betint, Corrector, Illuminator, BB Cream in one light clarity. Og jeg vil den her sammen har jeg reddet af, fordi den absorberer alt, og jeg har virkelig meget tilbage. Jeg kan ikke bruge den, så jeg har købt sådan en her fra Normal. Let's open. Jeg har ikke åbnet den endnu. Let's see. Okay. Det er sådan en her. Okay, den her egentlig? Nej. Så har man den her. Så åbner man bare her. Så putter jeg bare den her ned i. Altså det er sådan virkelig flot noget. Meget flot packaging også. Så jeg er lidt sådan en gang, der håber på, at det laver sådan packaging. Nå. Først vil jeg prøve. Og så lige gøre noget. Sorry for meget larm i baggrunden. Jeg bor i sådan et... det er jeg har brug for, at vinduet er åbent, fordi ellers er det virkelig varmt her. Så tager vi... Ja. Altså jeg gør bare lige sådan her. Så har jeg det her af. Jeg tænker, jeg prøver at sætte det på den her. Rent faktisk, fordi jeg vil jo gerne have det på den. Det virker fint, synes jeg. Altså den her har ikke noget, bare den her. Nå, vi tager den her af. Så tager vi det her låg af her. Fuck, det ligner lort. Og der er sådan en i den her. Nå, jeg er lidt spændende lidt længere. Jeg er nået lidt længere nu. Den er sådan fyldt sådan her op. Og jeg har brugt så meget af den. Og der er ikke engang så meget i den. Sådan. Så vent, hurtigt. Og sådan fint med, fordi så er der sådan ordentligt sættet sådan. Og man kan ikke få den op igen. Nu gør det for meget ud. Dance in my heels. Den ser sådan her ud. Den skal også lige shakes. Den her, den varer heller ikke så lang tid, fordi at jeg ville ikke have, at det skulle være en short, men sådan en video-agtig. Men jeg gad sådan ikke, at det var det andet. Der er ikke så meget i, synes jeg. Jeg tænker, den stopper, når der ikke er mere i. Okay, nu begynder den at skrabe på den. Der er stadig noget rød. Så der er noget igen. Men jeg er lige tilbage, når jeg er nået til bunds nærmest. Den kan stadig twistes, men der kommer ikke rigtig noget ud mere. Så jeg tænker lidt, den er tom. Jeg vil lige rette den her. Gør vi sådan her. Der er ikke så meget i, synes jeg. Men det ser heller ikke så lækkert ud. Ja, den skal lige shakes. Shake, shake, shake it up. Shake, shake, shake. Shake it up. Okay. It's looking promising. Den her. Den smider vi i skraldespanden, fordi
kan gætte under, at det her pakke sådan en, og så når den her er tom, så kan jeg jo bare anti-age. Nu putter jeg den bare på, jeg skal have noget på, vel, men det er lidt farligt, at der ikke kommer noget, synes jeg. Det er der er ikke nok i til det, men så må jeg jo bare lige gøre sådan her ved det. Ballon som det. Se sådan der. Der kan man skal bare vente på ro, men det er fordi der ikke er så meget i, selvom det ligner det. Den stiller vi heroppe. Det kan ikke engang være, der fik as. Ej. Where have you been? Hvorfor fanden kunne den ikke være der? Den kan ikke engang være der. Bing body glove, dancing in the bing body glove. Det er lidt sådan, han kan være. Og så her. Det er den her. Sorte dutte. I don't know lige nu. But yeah. Stay in my heel. I belong. Så tak fordi I så med en video. Det er min første. Husk at like og subscribe. Bare fordi det er lidt mærkeligt at sige, men vi ses.